Hej og velkommen til. I dag der leger vi lidt med UFO'erne, fordi det har ikke fået gjort så meget, fordi jeg har ikke lavet andet end at hate på dem, og de er også pisse irriterende. Der er en grund til, at de er forsvundet i arena, fordi de er for strong, så jeg ved ikke, hvorfor de ikke snart nerfer dem. Ligesom alt andet, de også skal nerf. Men i dag der var det måske lidt mig, der prøvede at mobbe nogle folk, i hvert fald en lille smule, i forhold til, hvad jeg plejede. Og så leger jeg også lidt med en hej og sådan nogle ting. Det var lidt spændende. Ja, jeg har klippet det hele sammen, i forhold til lidt blandet her. Med din stemme? Det der er med den, det er, at jeg måske er blevet lidt hæs. Jeg ved ikke lige. Jeg tror, det har noget at gøre med noget allergi. Jeg er lige blevet slået græs. Og jeg kan godt mærke, at det går i næsen, og måske også lidt i halsen. Jeg ved ikke, om det er en ting, men det, ellers har jeg bare dårlig hals. Jeg ved ikke. Men det er da lidt sexet, er det ikke? Jo. Men... Nå, det har været det hele tiden. Jeg ved ikke, hvad det er. Der er også en der. Det ligner det der var over i marken. Wait, der er sådan en, den er ikke set for den der. Den har nok også fattet, men den er der sød. Nej, den har jeg. Der er en kiste i næsen på den. Den vil jeg have. En god kiste, det kan jeg mærke. Yep. Et eller andet på launchpad. Det så noget lille, jeg tænkte ikke på. Er det kun launchpad, der kan være? Jeg fik også noget lille. Det var en lille AK. Er det kun launchpad, der kan være lille endnu? Det er det vel. Nej, også en AK. Ja, jeg kan få lov at loot din hat. Og får en guld AK ikke teasen efter, let's go. Må du have en AK? Ja, yeah, men kun hvis det er den i guld, lol. Det må du godt. Få noget grøn, og mange bare en grå og en blå. Pind din stemme, den er hele... Ja, det er lidt voldsomt, jeg ved ikke. Den giver den virkelig gas. Skal vi tage den der? Det kan vi godt. Jo, jeg lader. Selvom nogle gange så føles det som om, at man spiller lidt sin tid på det. Ja, men shotgun til hver kunne da være meget lækker lige nu. Kører man bare ind i jeg den har set alt... Nej, den må køre igennem. Fedt. Jeg har set alle, der prøver at smadre den på alle mulige forskellige måder. Og det man kan ikke smadre på den måde. Okay. Så skal vi gerne med at slå her. De prøvede med nades, og de prøvede med at springe gaskan i luften under, og sådan noget. Og der er intet, der virker. Ja, det er jo... Det er selvfølgelig ærgerligt. Ja, jeg skyder dig 5 gange i ryggen, det er faktisk lidt små dumt. Det vil jeg godt indrømme. 100 noget. Jeg misser et andet skud. Han har 30 HP. Ja, han smitter bare ind i bok, jeg tænker. Bolt. Tak. Jeg har fået 2 grøn tags og en... For helvede da. Han er jo 7 ud af mere. Og en grå pump, så det er... Jeg er long range. Nice. Jeg er SMG-spiller. Det har du vel det ved. Det har jeg faktisk. Jeg kører en bil i vandet. Det er jo smådumt. Det ved man overhovedet stadig kan få de der guldvåben med dem der. Vi har ikke fået det den her sæson. Men der er ikke så mange af dem, som der er i sidste sæson. Det er godt det derfor. Ja, jeg hvor med en lilla pistol, den er faktisk ikke dum. Oh, wait a minute, wait. Ej, please, man kan det her. Please, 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 please. Please, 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 please. Nej. Man kan tage en hej. Nej, man kan ikke. Jo, man kan. Wait, what? Jeg har set en tage en hej. Let's go! Men de er fucking bugged. Det er lige meget. De svømmer ikke på land. Jamen, det er lige meget. Jeg ved ikke, om det er bugged, men... De skal bare ind i en boks. Ja, det skal med en fight. Nu ned under jorden. Men kan den dø mig? Oh. Kønne, den er meget bugged, den der. Bare ind. Åh, du vil have mig ind. Ja. Ja, den har den aldrig haft det bedre. Ej, det er bugger. Ned med hegen. Det er jo ikke nemt, når den er dernede. Det kommer op. Træder du. Hej! Kommer du ned? Jamen det gør jeg, men jeg vil bare lige finde ud af, hvor hegn var han. Den kan jeg ikke finde. Jeg tror måske, at den er død, fordi man på... Der er jo mange sniper, nord. Han er fuldt frag, man. Hans meter er oppe nu. Jeg har ikke blivet skudt i. Jeg prøver lige at få noget skjold. Se også. Ja, jeg kan se dem. Ja, han dropper ned bag os. Frag ham den ene. Frag ham den anden. Kæft, den pistol gør ondt. Nice. Ram den anden. Han tager mig nu. Årh, de lår. Jeg fik en væg. Jeg fik en væg nu, Ufi! Hvad skyder du efter? Bare lige have en kist ned. Jeg kan ikke ud i zonen for at tage damage. Den er en silent våben. Men den er så også... Ja, det... Jeg tror ikke, den er også her, tror jeg.
Det var der sgu egentlig her. Nævr mig. Glem hvad jeg sagde. Glem hvad jeg sagde. Han har en big bomb. Jeg kan ikke gøre noget her. Åh! Jeg kan... Jeg har nok hans med. Ja, du er bare med ham. Det er lort her. Ja, jeg bruger spice, fuck. Okay, jeg var lige lidt for... Han får ikke mainen op, tror jeg. Han kommer til ældre, så kan jeg bare holde dem ud bagefter. Han ramt cracked i luften. Og du sømmer bare kramt, så går man den her også. Ej. Knocked en deroppe. Hvordan holder? Det er mine vinger egentlig. Er de ikke søde? Wee! Ja, du er nuttet. Når skal man hoppe, og så gør det lige sådan... Wee! Wee! Du får lige ekstra højt. Ja, ja, det er det. Fuck de irriterende, de der ping-pinger. Mm-hmm. Lad os komme ud i zonen. Eller er det dine ping-pinger? Den ene er min, den anden er deres. En nok. Nice. Shit. Jeg ved ikke, hvor den anden er. Han skyder efter mig. Jeg kan ikke... Oh shit. Der spammer jeg der cones. Den anden er her, drøjhold. Ja. Hvor er det med den, uden at vide det helt præcis. Det var risky. Nej, det har han på den hold, okay. Mats. Og der er også bazookaen. Ja, den tog jeg med. Jeg smed der. Jeg har skjold. Let's go, Dan. Du har mistet skud med den der. Lige så kunne ramme det der. Og det var sådan lidt, jeg trackede ham sådan hele vejen. Men var det igennem en væg, eller var det bare ud i åben? Jeg sigtede igennem væggen, men han nåede lige at komme ud i åben. Nå, okay. Ja. Altså, jeg er stadig overrasket over, at der er gået... Er der gået en uge? Hvornår startede sæsonen? Åh, det er ikke tirsdag. Nej, det er mandag. Der er gået 6 dage, og den er ikke blevet fikset endnu. Det er sgu lidt crazy. Det er launchpad. Igen, jeg kan godt lave den sådan som dig. Altså, man ser bare lilla, så tænker man, det skal man have. Det er shiny! Ja, det skal man også have, men man behøver ikke lande på det. Det er ikke det smarteste i verden. With a shot. Vent. Prøv du lige det, jeg tror du gør. Prøv bare lige at noscope en på 100 meter, eller 200 meter eller sådan noget. I hop? Ja. På en crashpad. Style points. Jamen, det jeg kan lide. Så vandt jeg bare. Han satte sig, og tog minis, og så er han død. Så er der så en mere derovre. Men det var ikke en noscope, så det tæller ikke. Nej, det er rigtigt. Der er ikke nogen match. Hvad med de andre? Jeg angriber dine eller ikke nogen. Det er ikke lige... I join kampen. De står bare helt tør. Jamen, det gør de nemlig. Og så nu vil de gerne skyde. Jamen altså, hvorfor er det, der spiller sådan her? Sidder han derude nu. Der er ikke match. Så vil de gerne. Hvorfor skyder de først, når jeg kom? Ej, de spiller tørt. Ja. Sidder de bare derude. Oh my god. Shield. Der er big shield mere. Ikke shield. Der tror jeg altså, der er en spawn rate, der er... Jeg tror, de kommer til at sætte et ekstra 0 på den. Der er for mange big shields. Det er helt vildt. Er sådan en flyvefisk, på se, sådan når man er oppe over vandet. Sådan siger det. Der er nogen, der er der. Bygge en box. En box. Der er noget på minis igen, selvom det ligger på minis. Fucking Elsa, jeg har åbnet en kiste, men jeg tog ikke matchene fra den, så jeg prøver bare at bygge væk med det samme, fordi jeg tænker, at jeg åbner en kiste, jeg har selvfølgelig her match. Nej. Jeg er en idiot. Hvorfor tager jeg ikke matchene? Hvad fanden har jeg? Hvorfor har jeg ikke gjort det? Du skal lade være med at være dum. Hej, jeg er stupid jo. Det er ikke første gang, det lyder du godt. Ja, men det er jo da mega stupid. Jeg plejer kun at være lidt stupid.
Det er jo faktisk løgn, det som du siger der. Shut up. Jeg kan lige bygge lidt mere ind, når du kunne drikke skjold, mate. Det er pissefarligt ellers. Der er en, der samlede noget op herinde. Han SMG'ede mig bare. Han stod bare og holdt hele magasinet i bund. Gamer. Det er counteren til taggen, når den ikke skader mere. Skulle ikke, hvis jeg har den i hånden. Jeg kan ikke være med en SMG. Okay, den gang der skal ikke kaste behoved på nogen, der er i en kælder. Der virker den ikke. Nej. Men der er et big shield der, det kan ikke hoppe nu. Oh, hvorfor er der ikke nogen, der åbner den her? Lol. Okay. Hej. Ned med dig. Jeg skal lige have det her big shield først. Men jeg kan ikke se den. Der blev den i hvert fald smager rimelig godt og grundigt den dag. Åh, oh, det gør jeg da også. Hvad? Jamen, han har den der. Hvor lidt liv havde jeg? Hvad nu? Havde jeg glemt at drikke min i stemme? Okay, ja, det har du. Det har du. Wait, der er mere end... Jeg havde 6 på mig. Det er faktisk ret dumt. Hvad var nu, Uffe? Det er nu. Han er væk. Amen! Nu værre. Wait, jeg døde med en container. Han døde også! Wait, what? Jeg har lært en vigtig lektie. Husk mig på, at jeg skal drikke skjold. Ja, det skal, og blandt andet, det er regel nummer 1. Og så regel nummer 2, det er, man skal først tage hegn, når man er sikker på, at man går. For det virker som om, når den har været på land, eller man har været i en UFO, og den så sådan landet, at den så bare forsvinder. Sådan efter lidt tid. Ellers er den bare svømmer helt vildt væk fra den der skram, for det ved sådan. Det kan også godt være. Det ville være smart af den, kan man sige. Ja, det ville det nok være. Holy shit, jeg shaker. Shake. Langt om længe. Kunne give me money. Money. Ja. Give me penge, langt om længe. Ja, det er faktisk rigtigt. Det har været noget bedre. Først det jeg tænkte, men så ville jeg bare sige money. Det var lidt sjovt. Money. Money. Okay, good. Money. Hvad lander du, Luffy? Jeg troede, den der stjerne der, det var et våben. Kønne, jeg har fået minis, jeg drikker dem. Godt. Wait, der er guld i vaskemaskiner igen. Okay, SMG'er, de er blevet gode i den her sæson igen, føler jeg. Jeg er stadig ikke Stork-fan, men... Du skal ikke være Stork-fan. Er du... Nå. Jeg er mere Svane-fan. Prøv at se. Kæft, en Kobe det kunne have været. Jeg vil så ikke at det ligger mindre guld i et kasseapparat, end der gør i en sofa. Nej, det har aldrig rigtig givet mening. Det er sgu lidt mystisk. Kom den anden han. Var det ikke to? Jo. Ping. Det gode ved det, det er, at vi har lagt en søgeting ind i deres søgeting, så de tror ikke, at vi kan se dem. Det gør de nu. Er det for noget, spiller vi pingpong eller hvad? Ja. Oh shit, der er en med mig! What the? Crack. Look. Port 2 ved. I ved et low. Knocked en. Nice, ham den hoppede ned med 1 HP. Vi er døgnet på snipe. Ja, og det var, tror jeg var enten ham jeg knocked, eller så var det... Der er stadig en nede derfor. Nice. En oh, kom ind her! En med oh, det er dig! What?! Jeg troede, det var dig, der sad hernede! Nope. Hvad er det for noget? Der var gang i den. Og jeg troede, det var dig, der kom ind og skød ham, så det var også det, jeg sagde. Han er et håb. Nice. No, jeg troede, det var dig. Jeg troede lige, du fik ham. Nej, jeg stod op med en pistol og skød ned på ham den ene. Der var ikke nogen, der havde håb i det. Dodge. Den lavede lige det der... Den dodgede så meget, at man skulle tro, at den var fra Holland. Det var det der Area 51 run, han lige lavede. Run. Naruto run, det er den hedder, ja. Naruto run. Ronald Naruto. Det var et stærkt tegn. Ja. Kønne, det er i hvad du vælger. Kan du kaste et medkit til mig? Jeg vil rigtig gerne have et håndtag.
skal bare bruge et. Jamen, jeg ville bare lige have, jeg havde en fiskestang, jeg lige ville tage op. Åh, han hopper op igennem mit floor. Det er en ramt 100. Åh, alien har ikke nogen næse den her gang. Får du nogle tredjeparts kills? Nej, jeg skyder bare lige på en, der er vild. Racism. Ja. At its finest. Fordi alle der er racismus. Rapperne. Super Kobis. Oh! jeg kunne se den. Jeg grab. Skrællede ham bare helt. Åh, gal en Kobe, mand. Okay. Okay. 92! Wow. Hvor beder ham. Øj, de står og giver high five her. Har de hele tiden gjort det? Ja, det er den der høgmand og den der, ja. Oh, bagfra. Jeg bliver spredt. De vil holde rent meget i bunden her nu, okay. Men Kønne, jeg skal derop, og sådan er det. Jeg skal lige have den unlocket. Og de scanner mig også. Stadig ikke unlocket. Om den er 60. Ja, en push her ellers. Jeg tager lige scanneren. Har der low ham eller noget? Det er din. Jeg får et gratis skud på ham, men jeg tænker... Okay. He's yours. Nice. Ej, nogle krans. Men det er alle den, er den der egentlig. Fordi den der, altså, de bare, det er jo ikke deres skyld, at den kan blive ved med at spamme. Den er bare irriterende. Ja, de spiller bare spillet. To! Ah! Så kan det godt være, at jeg lige skal komme over. Nu kaster lige det med os. NPC'en er efter mig også! Oh! Jeg ramte en 100, jeg ved ikke om det var NPC'en. Det var NPC'en. Fuck. Fragger den anden, ikke for det. Oh, de er tosset med sport, dem her. Det er de da. Why are you penguin? It's a me, penguin man. Men jeg er også en bi. I can be whatever I want. Ha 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 ha. Stop. You stupid dumb. Jeg kan ikke sætte den der. Jeg kan ikke prøve at kigge. Hvorfor kan jeg ikke sætte en launchpad? Oh my god. Det skal man bruge floor til. Storm kommer i 5 sekunder. Åh oh, nej. Alt er forbi. Storm er ødelagt. Men hvordan får jeg kunne give dig op? Selvom alt er forbi. Storm er ødelagt. Det er rigtigt. Yes. Are you kidding me? Du den anden op på bjergen. Sådan er folk. Ja, men prøv at se. Jeg troede, jeg blev skadet meget. Prøv at se mit liv. Du var også ham. Wait, what? Det er fordi, det er 9999. Det er først nu, jeg tænker over, hvor meget... At mine vinger, de også bare giver den gas, når jeg er ved at lande. Flop. Lad os prøve... Ja, lad os prøve at blive højt. Nå. Okay. Giv mig en... Hej. Og giv en Ufi en shotgun. Giv mig en Sudi. Nej. Det kan godt være, at de ikke er til sumpede områder. 52! Han flyver! Wait. Der er jo en UFO mere her. Kønne, vi skal launch efter. Nej, men han lander på bygningen. Oh shit! Han er... Bye, have a great time! Jamen, altså, ja. Du kan ikke få mig til at samle op, åbenbart. Jeg kan trykke E på det. Ja. Payphone! Payphone! Jamen altså... Payphone! Gønner, payphone! Jamen så tag den. Jamen det kan jeg ikke! Du skal holde stille jo! Hej... Ja, nu skal jeg op. Nu gider jeg ikke det der mere. Oh okay. Shit! Jeg bliver død her. Gønner, ikke spam for meget. Jeg... Ej! Gønner? Ja. Du er i gang med at dræbe mig. Jeg fik ham den ene. Han pick pump. Bare dræb mig. Det er fint. Bør jeg stå og lege med mad. Så er fast i UFO'en. Stop. Så er fast i UFO'en. Han er stuck step, bro. Det er der går vi UFO'en med ned.
Det kan godt være, det kan komme ned. Nej, jo, 19 for landet. Ja, 30 har man noget. Han er low. Han kan ikke lide mig. Det kan jeg også godt forstå. Han har 30. Det er jo ikke. Altså, det er ikke Fortnite. Det. Nej, det er det ikke. Det er sådan en alien invasion game mode. Han har cracked 30. Han har 30 ved, han er nok død. Nej, han er ikke 30 for en gamer. Jeg skal sgu nok ikke lande derop. Det gør han heller ikke. Okay. Jo, det gør han sgu. Fuck, han er jo dum. Okay, det er nu, han lande på den der. Han er ude i zonen nu. Åh, snipe ham lige. Nå! Jeg kom til at gå ud og krybe, men jeg gik ind igen, fordi jeg går nedad på R. Så kom jeg til at holde E ind i stedet. Åh, gamer. Jeg stadig løber med. Ja, nej. Der er mange mats, har du heller ikke med. Ja, ja, man gik lige mig. Jeg må op også alene. Jeg håber, du er sådan nogen, okay? Jamen, nej, jeg må op med nu. Okay. Jeg vil komme over fra ham op. Ja, nogle andre skyder på mig. Jeg eliminerede ham. Stærkt. Jeg er bare fedt, hvor han havde. Jeg tror, han havde fuld match eller sådan. Jeg har bare brugt dem alle sammen. Jamen, jeg er ikke fan af det her. Det er nope, det er heller ikke. Men Fortnite synes jo, det er en god idé, som om man... Det er så ikke noget at sige, før det var ud over de store skjold, jeg havde, så havde jeg også 4 minis, så jeg også... Nå, okay, der er nogen, der prøver at skyde mig. Kom, hvad er den? Den skal lige lade op, den her. Eller ikke lade op, den skal lige bruge et liv. Jeg skal ikke. 30? Ja. Jeg tror måske, at de prøver at skyde mit træ ned. Kan du hente mig og lige tage mig ned? Hvor henne? I det her træ. Oh. Bare lige få mig ned. Nope. Nice, jeg er ned. Okay. Jeg får mig bare til at bruge en masse mat. De ramte 30 væk, så. Ja, de ramte 30 væk. Jeg bruger bare alle deres mat. Jeg har ham her, jeg har flanken på ham. Ja. 35. Jeg mener klar igen nu. Op igen. Og en gang til cracks. Ved. Åh! Oh. Ja, det er lidt andet nok. Okay. Ja, jeg har 30 cracks. Ej, det er fun det her. Ej, jeg tror han kan lide mig. Er du? Er du klar? Ja. Nej, UFO. Nej, UFO. Ej, Nufi. Det der, det er jo mobning, det der. Altså, det der, det var jo UFO-mobning. Ja, og derfor så skal de også have et eldans, fordi hvis man er sådan en kon, som du var der, så er man også... Så er det jo mig, der skal eldans. Det er jo mig, der skal eldans. Nej, men du er sådan en... Du var så meget en kon, at hvis man ikke eldanser bagefter os, så... Nå. Hvad så? Okay, så er det noget galt i livet, er det, du siger? Ja, hvis man spiller så meget med UFO'er, og så stadig er det selvdansk, så er det jo... Og så har alle tre liv tilbage til sidst. Ja. Fortnite fixed. Please. Yes.